piger. I dag der skal jeg vise jer, hvad jeg har på min stige fra IKEA, som er sådan en opbevaringsting. Og ja, der er egentlig bare sådan make-up og smykker og parfume og alt muligt her på den her trappe. Og ja, har jeg sagt, den var fra IKEA? Ja, det tror jeg. Men der vil komme til at lige stå her på skærmen, hvad den koster og hvad den hedder på IKEA's hjemmeside. Og ja, lad os bare komme i gang med den her video. Og som I kan se her, der står den lige herovre, hvis I kan fornemme det. Ja, og den ser egentlig bare sådan ud, og så lad os egentlig bare komme lidt tættere på den. Og ja, som I kan se her, der er den vist forfra, og jeg kan lige prøve at tage den ned. Wow, det knirker virkelig meget, jeg er sådan 20 med, jeg ved ikke, hvad der sker. Men I kan lige se fra starten nedfra og så op. Yes. Ja, det er egentlig bare sådan, den ser ud, og ja, lad os bare komme til de enkelte hylder. Okay, og sådan helt nederst under stigen, der har jeg min Marc Jacobs pose her, og min Victoria's Secret pose, og så har jeg en skraldespand herovre. Og så tager jeg og kører op til næste niveau, og det er her. Og her der ser man bare to forskellige kasser. Den nederste, det er en kasse for Hey, for sådan et sæt, hvor bare, jeg ved ikke, hvor mange kasser, der var 7 eller sådan noget måske. I forskellige farver, som man kan stable, men her har jeg bare valgt, at den skulle stå ovenover. Der er der en Abercrombie & Fitch æske, som jeg har fået i gave. Og vi kører bare lige en tak længere op, og det knirker meget det her. Og som I kan se her, der står min make-up, og ja, jeg har ikke et så stort udvalg, fordi at jeg går faktisk ikke særlig meget op i at have så meget. Jeg kunne godt bare lide at have det, jeg skal bruge sådan. Så ja, lad os kigge, eller lad os tage et nærmere kig på det. Og ja, nu har jeg så filmet, eller sådan zoomet ind på min make-up-kasse. Og kassen, den er fra IKEA, og er købt som sådan et opbevaringskasse, man kan købe i badeafdelingen, tror jeg bare, man kalder det. Det ved jeg ikke. Men jeg starter herovre fra højre side, og her har jeg min Face & Body Foundation fra MAC. Og altså, det er første rum. Man kan ikke så godt se det, men ja. Og så i næste rum her, der har jeg mine to paint pots. Og den første her, det er... jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvad hedder den? Vintage Selection. Og så har jeg Soft Okra her. Yes, jeg behøver ikke sige, hvad de hedder alle sammen. ja, og så går vi over til det her rum herovre. Der har jeg 5, hvad hedder det, MAC øjenskygger i potteform. Og den forreste, det er til min øjenbryn, så den er let at bare lige tage her til hverdagen. Og bagerst, der har jeg mine 2 blushes. Og hernede, der har jeg lidt forskellige sådan eyeliner og sådan noget. Så yes. Og så i det næste rum, der har jeg her foran, der har jeg nogle forskellige øjenskygger. Ja, lidt fra Kirko og Gosh, tror jeg. Og herovre ved siden af, der har jeg en palette fra MAC, som hedder Showstopper. Og ved siden af har jeg en foundation fra MAC, som er deres Fix Fluid Foundation. Og bagved der har jeg 2 Garnier BB Creams. Den ene er light, og den ene er medium. Sådan vinter- og sommerfarver. Rigtig godt at have. Og bagved der har jeg også en Gosh BB Cream, som jeg bruger om vind, eller om sommeren, mener jeg. Yes, og så her bagved, der har jeg sådan, sådan en masse delt rum til, hvad hedder det, sådan læbeprodukter og sådan noget. Jeg har for eksempel Baby Lips, en til Baby Lips, ja, en Labello Fruit Shine, eller Fruity Shine, og en Clinique Lipstick, eller hvad hedder de? De hedder Chubby Stick, og en Kate, jeg ved faktisk ikke, hvor den fra, Løje Paris eller sådan noget. Det tror jeg. Eller noget. Og en Kiko og en gloss fra Max Factor og en myggestift. What the? Og så har jeg mit eyebrow set fra MAC. Yes, det er sådan egentlig det, jeg har. Og så her om bagved, der har jeg sådan et arkiv, man også lige kan løfte op, og så kan man lægge noget nedenunder. Og der har jeg faktisk min MAC-palette, eller ikke min MAC, min Naked 2-palette til at ligge. Jeg ved ikke helt, om I kan se det, måske en lille smule. Men ja, der har jeg bare alle mine børster, som jeg bruger til hverdag. Og herovre i siden, som I ikke sådan rigtig ser, der har jeg 2, hvad hedder det, mascara. Og her får I lige et lille overview over det. Yes. Og nu kører jeg op til næste hylde. Wow, okay, jeg kan godt se, at min stativ skal lidt længere op, men det gør jeg bare nu, når I ikke ser det. Og ja, nu er den her hylde sådan lidt mere på lige kant med kameraet, hvis I kan fornemme det. Og ja, jeg vil bare zoome lidt tættere på og fortælle jer lidt om de forskellige ting.
Og ja, som I kan se, nu har jeg zoomet lidt tættere på, og jeg starter herovre fra højre af, hvor jeg har min clean parfume, som er i duften Rain, og den er 30 ml, og jeg fik den i julegave sidste år, så den har holdt rimelig længe. Altså, jeg har ikke brugt den hver dag, men alligevel, hvis man tænker sådan over det, så er den faktisk holdt længe. Og bagved, der har jeg min Marc Jacobs Stacy parfume, som er i, jeg ved faktisk ikke, hvor mange milliliter, 50 eller 75 eller sådan noget. Jeg ved det ikke, den er i hvert fald under 100. og ja, den har bare super god. Jeg har næsten ikke noget tilbage. Den har også holdt 2 år nu, så det er sådan rimelig sygt, synes jeg. Men ja, den er jeg i hvert fald super glad for. Og her i midten, der har jeg bare sådan en dåse, eller hvad kalder man sådan en opbevaringsting, sådan en gennemsigtig en, som er købt i IKEA i deres badeafdeling, ligesom min makeup sådan organizer. Og deri, der har jeg bare vatrondeller, fordi jeg synes, det ser pænt ud. og herover i den sidste, som også er fra IKEA, det var sådan set, tror jeg vist. Det var det vist, ja. Der har jeg mit sådan smykkeopbevaring, mit ur og et armbånd fra NM Snake fra Instagram. Og min smykker fra Jan Køni og Lina Jo og sådan noget, og halskæder. Ja, det er bare mega dejligt at have dem sådan der. Og ja, nu går vi bare en til hylde op, og det knirker sygt meget. Yes, yes. Og som I kan se her, der har jeg sådan en til organized med makeup, og det er nærmest kun MAC, der står der i. Jeg har faktisk ikke så meget der i. Men ja, lad os bare zoome lidt tættere på. Og ja, som I kan se her, der har jeg sådan 7 MAC læbestifter her. Ja, jeg kan lige så godt sige, hvad de hedder, tror jeg godt. Den første er Mocha, og den næste det er Lustering, tror jeg, og den næste er Sofisto. Og hvad hedder den her? Amurus og Rabel og Vegas Vault og den sidste, den hedder Pure Sin. Yes, hurtig gennemgåning. Men ja, der har jeg min MAC læbestifter, og bagved der har jeg 2 forskellige concealer, en NC og en NW. Og ja, det er fordi min hud den fucker lidt op. Jeg ved ikke lige hvilken hudfarve jeg er eller hudton, og det kan MAC vist heller ikke helt finde ud af. Så yes, yes. Vi prøver lidt forskelligt nogle gange. Og herover der har jeg min MAC Fix Powder, Studio Fix Powder, som er i NC20. Og der er næsten ikke mere i det, mega nederen. Den er så god, den her. Åh, jeg elsker den. Ej, hvor grimt. Okay, stop i der. Yes, og bagved der har jeg min bronzing powder også fra MAC. Og ja, den ser bare sådan her ud. Jeg bruger den ikke så meget, men yes, yes. Den er super god, når man slipper den. Og bagved der har jeg min Lancome. Hvad hedder den her? Det ved faktisk ikke. Jo, den hedder Hypnose Drama, hvis I kan se det. Yes, og den er også bare super god. Jeg kan lige prøve at vise jer børsten. Den ser bare sådan her ud, rimelig sådan klumpet, synes jeg, men den er helt god, når man får den på. Og bagved der har jeg min Hypnose Doll Eyes Mascara, som også er fra Lancome, og der, den er mega tør, der er faktisk ikke rigtig mere i. Men ja, den er mega god, og jeg ønsker mig den faktisk også rimelig meget igen, selvom jeg ikke lige har skrevet den på min ønskeliste. What the hell? Men ja, ja. Yeah, yeah. Og ved siden af, der har jeg min MAC Øjne, hvad hedder sådan en, øjenpensel, hvad hedder den? Eyecoal. Hvad hedder sådan en? Eyeliner. En hvid eyeliner fra MAC. Og ja, jeg bruger den ikke så meget, men yes, yes. Og bagved der har jeg en eyeliner som fra Lancome. Og yes. Det er super fint det her. Og jeg synes, at den pynter rigtig fint, den her organizer. Og den er fra, og hvad nu det hedder? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder lige nu, men det vil komme til at stå på skærmen et sted. Og vi går lige endnu en tak op, og det er der. Og ja, det første jeg har herovre til højre, det er en brush cleanser fra MAC, som er til at vaske min børste. Og ja, jeg har kun brugt den én gang, men jeg synes, at den er pænt bare lige til at pynte. Og ja, jeg skal til at bruge den, fordi det er rimelig klamt, jeg ikke vasker mine børster, men ja. Jeg har bare ikke lige tid til det, men det skal jeg til at i gang med. Og sådan noget, der har jeg min MAC Fix Plus, som også er super god. Jeg bruger den hver dag lige pt. Og jeg synes, at den har en helt god effekt ved min hud, fordi at den så nedkøler den og gør den mindre rød, synes jeg. Så det er jeg også mega glad for. Og her ved siden af, der har jeg sådan 2 skuffer fra, jeg tror, de købte i Rema 1000. Ja. Og der er egentlig ikke noget i, fordi jeg kan godt lide, at det bare er sådan ryddet, i stedet for at det sådan ser rodet ud. Så ja, hvis I forstår mig.
Og ovenpå der har jeg lidt forskellige smykkekasser, og den første her, det er fra Maria Black, hvor jeg har min ring her, som jeg har på. Åh, den er så flot. Den er fra min Nikolaj. Og ovenover, der har jeg min Jane König. Ja, jeg har flere af dem, men der står lige en. Og nedenunder har jeg en fra Lina Jo, som man ikke kan se, for Lina Jo. Men yes. Jeg er super glad for den her hylde, fordi den er bare super fin. Og så skal vi til den sidste hylde, og det er heroppe. I kan nok godt se, hvad der allerede står der, men jeg vil selvfølgelig zoome lidt tættere på, som ved de andre. Og ja, så er vi nået til min sidste hylde, og jeg synes bare, at de er så flotte, dem her, og de dufter sygt godt. Ja, det er min Body Mists fra Victoria's Secret, som egentlig bare er sådan en parfume. I kender nok godt alle sammen, men dem, der ikke gør, så har jeg lige forklaret det, ja. Og vi starter til venstre den her gang, og her har jeg min Coconut Passion, som er med vanilje og kokosnød, og den købte jeg egentlig i London, men jeg fik den taget i security. Ja, yeah. Eller jeg ved faktisk ikke security. Der var der, man skal tjekke sine ting ind, hvis I forstår. Men så fandt min mor den i Bilka, så ja, og der er nogen, der siger, at de ikke er ægte, men jeg forstår ikke, hvorfor de ikke skulle være ægte, så det må jeg lige forklare mig, hvis I ved det, så ja. Og den i midten, den hedder Mango Temptation. Og det er med mango nektar og hibiskus, og det er sådan en blomst, har jeg fået at vide. Sådan en Hawaii-blomst, tror jeg. og den dufter også bare super godt. Og ja, den er også bare super god, og den købte jeg over i Sverige. Og det sidste, det er Vanilla Lace, som er med vanilje og musk. Jeg ved faktisk ikke musk, jeg tror det er en blomst. Men jeg ved det faktisk ikke. Det må I også lige skrive, hvis I ved det, eller så må jeg lige research her bagefter. Ja, og den er også købt i Bilka, og dufter også bare super godt. Min yndlings af dem, det er nok Coconut Passion, fordi den, ej, den er bare så god. Den dufter fantastisk, sådan rigtig vanilje og kokosnød, og det er bare sådan yndlingsduft. Totalt mega meget. Og ja, nu er den her video egentlig bare færdig, og jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Giv den meget gerne et thumbs up, hvis I kunne. Og så husk selvfølgelig at følge mig på min skriftlige blog, som hedder idasaukop.blogspot.com, som står lige her et eller andet sted. Og ja, så ses vi bare i min næste video. Hej!